når man er 11 år, at forstå, hvad der foregår. Da de kom ved deres kamera, sagde de, du er lige det, vi vil have. Syng en sang, så alle bliver rørt. Der bliver ikke et øje tørt. Og det med at lave sjove sange for børn, det har børn slet ikke forstand på. Det er kun noget, vi voksne ikke er. Ikke sandt? Og ikke også generelt krummetud. Goddag, unge mand! Jeg har hørt, at man gav en gang, at det var en pædagogisk sang. Nu er det sket. Nu er det forbi, gubber. For pædagoger er der nemlig ingen penge. De ud, de kan lægge sig. Kamelen Havana. Fordi er der nemlig ingen, der kan synge som jeg. Timmy Rockblomst, og det kan du også, hvis du vil. Vi tager en kommentarsang. Mand! Den virker nemlig hver gang. Præcis klokken 17.50. Det er en masse vrogne ord og en trallalala melodi. Det der nemlig krummer i. Hallo! Jeg er trolden Krummerik, en rigtig knold med hale. Og den sidder lige der, hvor Krummerik skal tale. Er du gal, en Krummerik? Vores tid er fyldt med stress, og ja, det er svært at være voksen i dag. Det er hårdt, det er krisetid. De har brug for Krummerik, når verden bliver for slid. Så er det godt, at de kan trøste sig med trolde ligesom dig og mig. Tag det bare helt roligt. Vi tager en kommentarsang. Kaffe! Den virker nemlig hver gang. Da, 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 da. En masse vrogne ord og en trollalala melodi. Juppie! Det der nemlig kommer i. Hørte du det? Han sagde til valg til valg, at det var spisetid. Vi sagde krisetid. Ja, og så skal jeg som ansvarlig udenrigsminister sige, at der er ikke krisetid. Og så skal jeg hilse fra Pøller og sige, at der skal man ikke fejle nogen krummer ind under guldtæppet. Men det knaser så underligt, når man træder på det. Vi tager en kommentarsang. Er det nu, jeg skal synge med? Den virker nemlig hver gang. Også i EF. En masse vrogne ord. Jeg kan til hvert tilfælde også godt synge sådan en krummetærsang, Ølling. Umme, numme, krumme, lumme, trumme, brumme, lumme, krumme, lumme, karne, momme, bumme, lumme, kum, kum, kum. Og vil det være, Ølling? Alle børnene sang så små. Og tænk Jimmy og René, deres stemmer, de var passé. Det er ikke lidt med passé, det er så godt. Det er nemlig krummer. Ved du, hvad det bedste er?